sindssygt, det her. Det er bare fuldstændig vanvittigt, det der. 8 timer med delfiner, mand. Kæft, hvor var det godt. Springende delfiner. Delfiner, vi springer op foran solen. Vi har free willy-skud. Fanden, mand. Vi har, hvad har vi? Jeg tror, jeg har 3.000 delfinskud. 2 delfiner, der hænger op i luften. Det eksploderer ind i mig. Det eksploderer sgu, det gjorde det. Det eksploderer ind i mig, der oplever sig noget. Det her, det er uden sammenligning. Det her, det er det ultimative vildeste. 7 fucking delfiner i Thyborøn kanal. I den fedeste solnedgang, der bare springer rundt om båden. Og de er stadigvæk. Nu ligger vi bare her. Ja, de svømmer lige derovre. Vi gider, jeg kan ikke løfte min arm mere. Og vi har, vi har haft dem inde på 2-3 meter. Vi har... Jamen, for fanden. Ej, hvor er det vanvittigt, det der. Ej, hvor er det vildt, det her. Etikken har været fuldstændig i top hele dagen. Vi har holdt os 200-300 meter fra dem konstant. Så har vi slukket motoren, så vi venter på, at de kommer hen til os. Vi har på intet tidspunkt sejlet hen til dem. Og det virker bare. Nu har vi sådan luret, hvor de svømmer og hvor de bliver ved. Og så har vi forudsagt, hvor de kommer. Så har vi gået hen, slukket motoren, lagt stille. Og så er de dukket op 5-10 meter fra os. Og de svømmer faktisk lige under os på et tidspunkt. Ja. Det er altså bare det rigtige at gøre, fordi hvis man sejler på dem, hvis man sejler hen imod dem, så dykker de, og så er de væk, og så kan de poppe op en halv kilometer væk. Så det kan bare ikke betale sig, at man generer dem. I nyder det bare lige lidt. Ej! Det skal også være tid til. Jamen, jeg er helt færdig.